Velkommen til del 4 af denne serie om PD2-eksamen. Den mundtlige delprøve 2 består som sagt af en billedbeskrivelse, hvor du skal besvare tre spørgsmål, som din lærer stiller dig. Efter billedbeskrivelsen skal du føre en samtale med en anden kursist om det emne, dit billede illustrerer. Vi starter med billedet til kursist nummer 1. Her ser du et billede, som viser en familie, der har gæster på besøg. Som det første skal du nu beskrive situationen på billedet. Beskriv situationen. På billedet kan jeg se to par, som laver aftensmad sammen. De to kvinder står inde i køkkenet og er ved at forberede en salat. Begge kvinder har forklæde på. Den mørkhårede kvinde står og snitter forskellige grøntsager på et skærebræt, mens den lyshårede kvinde blander dem sammen i salatskålen. De smiler og drikker vin, mens de arbejder. De ser ud til at hygge sig sammen. Det er sommer, så døren til terrassen står åben. Ude på terrassen har kvindernes mænd tændt op i grillen. Den ene mand har også forklæde på og er ved at grille kød og pølser. Den anden mand holder tallerkenen med kødet, så det er nemmere for hans ven at arbejde. Ligesom kvinderne småsnakker de også sammen og drikker vin. I haven leger deres børn sammen på en trampolin. Som det andet skal du udtrykke din egen mening om situationen. Her er det vigtigt at begrunde dine synspunkter, så husk at bruge sætninger med fordi eller derfor. Synes du, gæster skal hjælpe med noget, når de er på besøg? Eksempel på positivt svar. Ja, jeg synes sagtens, gæster kan hjælpe med at lave maden, når de kommer på besøg, fordi det gør hele situationen mere uformel. Hvis man laver maden sammen, så bliver der en afslappet stemning, og det synes jeg er meget hyggeligere. I dag er der for eksempel mange mennesker, der har et rigtigt krævende arbejde, og derfor skal det ikke også være stressende at have venner på besøg. Eksempel på negativt svar. Nej, jeg synes ikke, gæster skal hjælpe med maden, når de kommer på besøg, fordi det er vigtigt, at de føler sig velkomne. Hvis man inviterer på middag, så skal man også opføre sig som en god vært eller værtinde og ikke bede gæsterne om hjælp. Det er vigtigt at være høflig over for sine gæster, og derfor skal man ikke sætte dem til at arbejde. Som det tredje skal du fortælle lidt om dine egne erfaringer. Her skal du prøve at være lidt nuanceret, så vis, at du kan se sagen fra forskellige perspektiver. Har du nogle gange gæster på besøg? Hvis ja, hvad laver I så sammen? Hvis nej, hvordan kan det være? Jeg har tit venner på besøg i weekender, fordi jeg er en meget social person. Jeg synes, det er vigtigt at være sammen så meget som man kan. Mine venner og jeg laver tit mad sammen på en lørdag aften, inden vi for eksempel går i byen eller i biografen. Men jeg er også single. Det er nok lidt sværere at få tid til at være sammen med sine venner, når først man bliver gift og får børn. Så skal man nok finde et par, som også har børn, ligesom de to par på billedet. Som det næste ser vi på billedet til kursist nummer 2. Her ser du et billede, som viser et par, der har gæster på besøg. Du skal nu som det første beskrive situationen på billedet. Beskriv situationen. Som sagt kan jeg se et par, som har to andre vennepar på besøg.
Kvinden står alene ude i køkkenet og er ved at forberede maden. Hun har forklæde på og har meget travlt. Med den ene hånd rører hun i en gryde, mens hun passer en pande med bøffer eller fileter med den anden hånd. Mens hun står og laver maden, bærer hendes mand en bakke med glas og velkomstdrink frem og tilbage til stuen, hvor deres gæster står og snakker sammen. Gæsterne griner og hygger sig, men værtsparet ser lidt stresset ud. Som det andet skal du udtrykke din egen mening om situationen. Her er det vigtigt at begrunde dine synspunkter, så husk at bruge sætninger med fordi eller derfor. Synes du, gæster skal hjælpe med noget, når de er på besøg? Eksempel på positivt svar. Ja, jeg synes, det er meget bedre, at gæsterne hjælper til med at lave maden, fordi det er mindre stressende for værtsparet. Hvis kvinden på billedet for eksempel havde hjælp til at passe maden, så ville hun bedre kunne nyde aftenen selv. Det skal ikke være hårdt at have gæster, og derfor er det bedre, hvis de hjælper lidt til. Eksempel på negativt svar. Nej, jeg synes ikke, gæster skal hjælpe med noget, når de kommer på besøg, fordi det er mit job som værtinde at sørge for, at de har, hvad de skal bruge. Jeg vil gerne give mine venner og veninder gode oplevelser, og derfor synes jeg ikke, de skal hjælpe, når det nu er mig, som har inviteret. Jeg kan godt lide, at mine gæster kan mærke, de er vigtige for mig, når de kommer på besøg. Derfor kan jeg godt lide at lave mad til dem. Som det tredje skal du fortælle lidt om dine egne erfaringer. Her skal du prøve at være lidt nuanceret, så vis, at du kan se sagen fra forskellige perspektiver. Hvad med dig selv? Har du nogle gange gæster på besøg? Jeg har ikke så tit gæster. Det er fordi, jeg bedre kan lide at mødes med mine venner ude i byen. Jeg har også en meget travl hverdag, og hvis man skal have gæster, skal man først gøre rent, købe ind og lave mad. Det er for besværligt for mig, så jeg synes, det er mere afslappende at mødes på en café eller restaurant. Men når jeg en sjælden gang inviterer gæster hjem til mig selv, så hjælper de altid med maden. Eller vi laver et sammenskudsgilde, hvor de alle har en ret med hjemmefra. Den efterfølgende samtale om disse to billeder kunne handle om, hvordan man skal opføre sig i selskabelige situationer. Hvis man er vært eller værtinde, skal man så for eksempel servere maden for gæsterne? Skal man have fint tøj på, lave bordplan og dække bordet pænt? Hvis man er gæsten, er det så i orden, at man kommer for tidligt, for sent, eller skal man komme til tiden? Skal man have noget med, for eksempel vin eller blomster til værten? Er det okay at tage børn eller venner med uden at spørge først? Er det okay, at man har sko på, ryger indenfor eller tjekker mobilen ved bordet? Skal man hjælpe med at dække bordet eller lave maden? Samtalen kunne også handle om forskellene på at have gæster på besøg i Danmark og i andre lande. Hvilke kulturforskelle spiller ind her? Hvordan er det at have gæster i dit hjemland? Tænk på, hvordan du kan udtrykke dine meninger, især hvis du er enig eller uenig med den anden kursist, du er til eksamen sammen med. Det var så del 4 af denne serie om PD2-eksamen, og jeg vender tilbage igen snart med de næste to billeder. Hej hej! If you would like to support my work making these recordings,
Please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!